Regionalt nyt en forårsmandag. God aften. Et stort EU-projekt er i de her dage i gang på 3 marker ved Bjerringbro. Projektet handler om at formindske drivhusgasserne. Derfor er forskere fra 9 forskellige lande nu ved at måle hver en kvadratmeter af markerne. Der er fyldt med udenlandske forskere på markerne ved Bjerringbro. Forskerne taler hver deres sprog og måler med hver deres udstyr. Som lille nation kan vi så drage nytte af, at vi henter eksperter ind fra alle landene rundt i Europa, og så får de bedste målinger, som vi så kan sætte sammen. Hver især skal forskerne finde ud af, hvor mange drivhusgasser der er i jorden og i luften. So you are setting up your meteorological station here? Her er en italiensk forsker, der kører markerne tynde, mens han måler, hvor meget ammoniak der er. Because we have to map this concentration and then compare to the other instruments located in this field. Og her 2 polske forskere, der også måler ammoniakindholdet. We are planning to make measurements of ammonia emissions using this photoacoustic equipment. Of course, you can see here the photosynthetic active. Det vi måler her, det er lattergas i luften. Vi trækker luft ind hen fra den mast, som I måske kan se derhen i baggrunden. Så trækker vi det hele vejen herhen til. Så måler det her instrument koncentrationerne af lattergas. Forskerne skal være i Bjerringbro i 2 uger. Jamen, der skulle jeg gerne komme nogle rigtig gode data, så vi kan være med til at vise, hvor langt man kan komme med hensyn til at nedbringe udledningen af drivhusgasser, i det tilfælde her fra landskabet eller landbruget. Først i 2011 kan forskerne præsentere resultaterne af målingerne. Ja, at der er lattergasser på markerne, så blev vi så kloge. Projektet er et EU-projekt, der er støttet med mere end 100 millioner kroner.